gæster udefra, som ikke har hørt starten og ikke hørt slutningen, der skal jeg få mening i midten af Galaterbrevet, som er det, vi er i gang med. Og det må vi jo så prøve på. Galaterbrevet, det er, det kan man på den ene side sige, det er et brev i rækken af alle de der breve, der er i løbet af Nyt Testamente. Men det er også et brev, har jeg tænkt lidt over, der skiller sig ud fra en del af de andre. Det er Paulus, der har skrevet det. Det har man med så mange af dem. Men det er et brev, når man læser det, hvor man alligevel får fornemmelsen af, at der er noget særligt på spil. Paulus, han er, og nu skal man passe på, hvad man beskylder folk for at være, men han er vred, han er ked af det, han er frustreret. Og det er han, fordi menigheden i Galatien er på vej væk fra det, han har lært dem. De er på vej væk fra det evangelie om frisættelse, som Paulus har set dem tage imod, da han kom til dem. Paulus har også skrevet Romerbrevet, som tematisk egentlig meget hænger sammen med Galaterbrevet. Det er den samme grundlæggende troslære. Det er den samme frihed, han underviser om der. Men Romerbrevet, det er på en helt anden måde bygget op sådan faktuelt, logisk, teologisk, troslærebogsagtigt. Det er sådan en gennemgang af det hele. Galaterbrevet, Paulus han har været ude i sin følelsers vold. Det er tydeligt, at det er noget personligt, der er på spil for Paulus her. Det er afgørende. Det er den her menighed, han kender, han gerne vil trænge igennem til igen. Og det er det, vi skal være sammen om i dag. Det er Paulus, som er vred og frustreret over, at den frihed i Jesus, som menigheden havde engang, den er på vej væk fra. Den er blevet truet. Reiter gennemgik det for en uge siden og underviste, hvordan den her menighed, som havde taget imod Jesus, de lige pludselig begyndt at tro, at de skulle overholde Moseloven. Gøre noget bestemt og lade være med at gøre noget andet for at blive frelst. Den tanke havde vundet genklang i et omfang, hvor de var begyndt at omskære hedninger, hvor de var begyndt at holde bestemte spiseregler og følge bestemte højtider for at gøre Gud tilfreds. Menigheden i Galatien, de troede, de skulle gøre noget bestemt for at gøre Gud tilfreds. Den trussel mod friheden i Jesus, den fylder rigtig meget i starten af Galaterbrevet. Og det var det, vi hørte om sidste uge. Til alle jer gæster, til alle jer andre, så ligger prædikenen på YouTube, så den kan man gå hjem og finde bagefter. Og om en uges tid kan man også finde afslutningen af Galaterbrevet. Det kan jeg varmt anbefale. Men i dag, der er det midten, vi skal være sammen om. Der er det kapitel 3 og kapitel 4, og vi har lige fået læst første del af det op. Det er kapitler, hvor Paulus, han har sagt, hvad er problemet? Hvad er truslen mod jeres frihed? I kapitel 1 og 2. Og næste uge, der skal vi så høre om, hvordan er livet i frihed så? Hvordan skal I leve nu, når I er frie? Og så i dag her i midten, der går Paulus i dybden med, hvad det egentlig er for en frihed, vi har. Hvis vi ikke skal gøre noget, hvis vi ikke skal følge spiseregler eller omskæres eller lignende, hvordan er vi så blevet frie? Hvad var det for et budskab, Galatermenigheden i første omgang havde taget imod? Eller sagt lidt anderledes. Hvis du er en synder, ligesom mig. Parentes, det er du. Hvis du er en synder ligesom mig, og ligesom menigheden i Galaterne, hvordan kan du så, uden at leve op til Moseloven, stå den her søndag formiddag i Nordvestkirken og synge ren og retfærdig himlen værdig? How dare you, var der en, der sagde for nogle år siden. Hvor våger du at sige, at du er ren og retfærdig og værdig til himlen, når du godt ved, at du er en synder? How dare you? Det skal vi se på i dag. Det skal vi se på, hvad det er for et budskab, Paulus
så inderligt ønsker, at de må forstå igen. Og jeg tror også, nogle af os, der har kaldt os kristne i mange år, vi har brug for at komme tilbage til det budskab. Jeg ved ikke, hvor mange 100 eller 1000 gudstjenester du har været til, og møder du har været til i dit liv. Men jeg tror, at vi ofte har brug for at gå tilbage til korset, og så se, hvad er det egentlig, det hele handler om? Hvad er det egentlig, at Bibelens budskab er? Og det skal vi i dag, og lad os starte med at bede igen. Kære Gud, kære far, jeg beder dig om, at du nu må føre os ind i din frihed, og vise os, at du har gjort alting godt for os. Gud, lad os igen se korset, og stå forundret og overvældet over den nåde, du har til os. Lad os se, at alt er vel. Lad os se, at du alene er vores håb, og at ikke engang døden har magt over os mere. Kom til os den her søndag formiddag, Gud, og åbn vores hjerte for dit ord. Amen. Jeg har fået cirka 30 minutter. Og nu har jeg brugt de 5 af minutterne på en indledning, og så har jeg 25 minutter tilbage. Samtidig er det godt at være udenfor, vi vil gerne ud og nyde foråret, og Lucia og gæsterne vil gerne ind til fest ved siden af, tænker jeg. Og hvordan skal jeg så holde jeres koncentration de næste 25 minutter? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved heller ikke, om jeg lykkes med det. Og derfor så har jeg valgt, at i dag starter med konklusionen. Jeg starter lige med det vigtigste, og hvis I så mister koncentrationen undervejs, så skidt vær med det, så har I fået hovedbudskabet med. Og jeg vil gerne koge den her prædiken, koge Galaterbrevet, koge Bibelen ned til noget, jeg kan sige på 2 minutter, så er det muligt at holde koncentrationen hele vejen igennem. Og det kan jeg ikke selv, og derfor så har jeg tyvstjålet et citat, som jeg gerne vil dele med jer til indledning. Det er en svensk fyr, der hedder Rosenius, der for små 200 år siden skrev nogle tekster, og for 25 år siden, der blev det igen oversat og samlet i sådan en lille bogserie. Og en af de bøger hedder Gud tilgiver, og der står alt, hvad I behøver at tage med hjem i dag. Kære menighed, kære Lucia, om lidt er der konfirmation. Du får lov at sige ja til Jesus, og det er fantastisk stort. Og lige om lidt, så får du et sammenkog på, hvad det er, du siger ja til. Lige om lidt får du at vide, hvad det vigtigste som kristen er at huske. Og jeg håber, at ud over en masse gode minder fra i dag, så vil du kunne huske noget af det her. Jeg læser op fra den her bog her, og det er kun en halv side, så hør lige godt efter, så har I konklusionen på det hele. Og Rosenius starter sådan her. Evangeliets kerne er, det vigtigste, det er, mennesket bliver retfærdiggjort og saligt, ikke af sine egne gerninger, men af Kristi fortjeneste tilegnet i tro. Hvad skal jeg sige? Vi var blevet så fordærvet, at ikke en eneste kunne frelse sig selv, eller hjælpe en bare en lille smule til med frelsen. Derfor gav Gud, som er endeløst kærlig, sin søn til os som frelser. Han døde for os og tog derved synden bort, udslettede den, sonede den. Den, som bare tror på synden, regnes for retfærdig, ren og hellig. Ene og alene for Guds retfærdigheds skyld. Ingen gode gerninger kan skaffe os retfærdighed for Gud, eller forøge retfærdigheden på nogen som helst måde. Men der er heller ingen synder, hverken gamle eller nye, der formindsker retfærdigheden. De troendes retfærdighed er nemlig ikke deres egen frembringelse. Den er helt og holdent en gave. Det er Kristi egen retfærdighed, der tilregnes os. Det er konklusionen, så jeg kommer til at sige det igen om 20 minutter. Men husk det. Det er en gave fra Gud, og du kan ikke lægge noget til
eller trække noget fra. Du kan ikke gøre noget, der er så godt, at det påvirker din retfærdighed i Jesus. Og du kan ikke gøre noget, der er så skidt, at det fjerner dig fra den. Den her søndag, eller den her række prædikener om Galaterbrevet, der har vi kaldt den her søndag for frihedens grundlag. Frihedens grundlag. Den frihed, der er truet. Den frihed, der kalder os til at leve på en bestemt måde. Hvad er grundlaget for den? Det er, at du ikke kan gøre noget for at ændre den. Du er fortabt med alt, hvad du gør. Du kan ikke føje noget til eller trække noget fra. Jesus døde for dig, og dermed er alt godt. Dermed kan du få lov at synge ren og retfærdig, himlen værdig. Er jeg i verdens frelser alt nu? Din retfærdighed, din frelse, det er en gave, som fuldkommen gratis gives til dig af Jesus, fordi han elsker dig. Fordi han elsker dig. Det er konklusionen. Jesus frelser dig, uden at du skal gøre noget. Tro på Jesus, så alt vel. Og hvordan i alverden skal jeg kunne tro på det? Hvordan skal jeg kunne bygge mit liv på det? Jeg bliver nogle gange ramt af det, og det er en indrømmelse, jeg kommer med nu. Nogle gange så bliver jeg ramt af sådan en forfærdelig tanke, hvor det slår mig, hvor vil jeg gerne kunne gøre noget. Mentalt så nogle gange, så har jeg det sådan, jamen det ville være lettere, hvis jeg kunne gøre et eller andet for at hjælpe. Jeg kan blive ramt af en mærkelig form for misundelse på muslimer, der tror, at en pilgrimsrejse til Mekka kan gøre en forskel. Et eller andet antal daglige minutters bøn kan gøre en forskel. Eller som vi også her i landet for nogle 100 år troede på, betal lidt aflad, giv et eller andet, så hjælper det lidt på vejen. Jeg ved ikke, hvad beløbet skulle være. Det er sådan set også ligegyldigt. Den der følelse af, hvis jeg kunne gøre et eller andet, ville det så ikke være lettere? En forfærdelig tanke. Og det er nok vores præstationssamfund, som frembringer den i mig. Ikke? Vi skal helst præstere noget. Vi skal helst gøre noget for at være noget. Men i Jesus, der er vi noget uden at gøre. Men vores samfund påvirker os i så høj grad, at vi næsten ikke kan tage imod en gave for intet. Det er ikke sådan, at vi får en gave fra Jesus, frelsen, og så forventer han at få en gave igen. Sådan som når vi nogle gange selv giver en gave eller en invitation til noget, så kommer der nok en invitation tilbage på et tidspunkt. Sådan er det ikke. Det er netop den trussel, Paulus gør op med over for Galaterbrevet. Du kan intet, du skal intet, tro, og så gør Jesus det hele. Og i løbet af de her kapitel 3 og 4, der gennemgår Paulus faktisk sådan, der prøver han i sin frustration over, at de er på vej væk fra det budskab, alligevel at argumentere og sige, jamen I må da kunne forstå, at det er sådan, det hænger sammen. Og det gør han ved at stille en masse modsætninger op over for hinanden. Tror I det er sådan her, eller sådan her? Vil I gerne være sådan her, eller sådan her? Og det kan man se, hvis man sidder med sin bibel og bare lige skimmer ned over kapitlerne med de overskrifter, der er. Vi har læst om lovgerninger eller tro. Og så fortsætter kapitlerne. Lov eller løfter. Barnekår eller trallekår. Trældom eller frihed. Kristus eller omskærelse. Og sådan det han vil. Han prøver sådan set midt i den der dybe frustration, man kan mærke skinner igennem, og argumentere, og så sige, jamen I må da kunne forstå, at I skal tro på Jesus, og ikke en masse andet. Ikke nogen lovgerninger, ikke nogen omskærelse, ikke nogen trallekår, ikke noget lov, men frihed i Jesus. Vi skal prøve at gennemgå de første 14 vers her i kapitel 3. Jeg har valgt dem ud, fordi jeg synes, de på mange måder er repræsentative for kapitel 3 og kapitel 4. Og jeg tror, det vil blive
maden vil blive kold herinde ved siden af, hvis jeg skulle gennemgå hele afsnittet. Så nu tager vi lige 3, 1-14, som vi har læst. Paulus, han i det her lille afsnit, det er ligesom, der kommer ligesom 3 dele, hvor han prøver at overbevise os om, at Jesus er nok. Først kommer han med en erfaring, han har gjort sig. Så kommer han med nogle skriftsteder fra det gamle testamente. Og så til sidst en begrundelse. Så vi skal se på et erfaringsbevis, et skriftstedsbevis, og så en begrundelse til sidst. Paulus starter med at pege på menigheden. Uforstandige galater, uforstandige københavnere, siger han. Og så spørger han, hvordan de fik Helligånden. Var det ved at gøre noget bestemt, eller ved at tro på Gud? Jeg tror, jeg vil omformulere spørgsmålet lidt i dag. Er du kommet i kirke i dag, fordi du vel tilfreds stod op i morges og tænkte, jeg har vist den seneste uge opfyldt hele Moseloven, så nu kan jeg tage i kirke? Var det derfor, du kom i kirke i dag? Så kunne du komme her og have opfyldt det hele og gjort alting godt den seneste uge, og så kunne du modtage Helligånden som belønning for det. Lønningsdag i kirken. Var det derfor, du kom? Eller er du kommet i dag, fordi du godt ved, at du ikke levede op til loven? Men fordi du også ved, at du har brug for at høre, at Jesus alligevel elsker dig. Alligevel vil være god imod dig. Det er ikke præcis sådan, Paulus formulerer det, det ved jeg godt. Men jeg håber alligevel, pointen er klar. Der er ikke nogen, der kommer i kirke, fordi de er retfærdige i sig selv og har gjort alting godt. Lever op til loven. Der er ikke nogen, der har gjort sig fortjent til at få Helligånden. Når vi kommer i kirke, når vi læser i vores Bibel, når vi i tvivl beder til Gud om at hjælpe os i vores nød, så er det fordi, vi har en eller anden tro. Måske fyldt med tvivl. Måske kan vi ikke sætte ord på det, men vi har en tro, vi har et håb om, at der er en god Gud, som på trods vil komme til os og hjælpe os. Ikke fordi vi gør noget, der er godt. Ikke fordi vi præsterer noget. Men fordi Gud er, som han er, og Gud handler, som han gør. Sådan ved Paulus godt, at menigheden dybest set også havde det. Paulus ved godt, at den her menighed ikke var kommet til tro gennem gerninger, men fordi Gud har givet dem troen som en gave. Og sådan tror jeg også, de fleste af os, der sidder her, har det. Jeg vil meget gerne snakke med dig her efterfølgende, hvis du mener, du har præsteret noget, som frembragte troen i dig. Det kunne være interessant at høre mere om. Men det er Paulus' erfaring, at sådan er der ikke nogen, der har det. Dybest set så ved vi godt, at vi ikke kan præstere noget. Vi kommer i tro, i tillid og i håb til, at Gud vil røre ved os. Det er Paulus' erfaring. Du er kristen, fordi Gud gav dig troen. Og hvis du ikke kalder dig selv kristen, men alligevel er her i dag, så tror jeg, du er kommet, fordi Gud han har rørt et eller andet ved dig, som gjorde dig nysgerrig. Og så håber jeg i dag, du vil møde Gud som den, der frelser dig. Hvordan kan du så nu tro, at du skal yde noget for at være kristen? Det er Paulus' undren. Når du godt ved, at du bliver troende, fordi Gud gav dig troen, og ikke på grund af dine gerninger, hvordan kan du så nu begynde at vil gøre alt muligt for at holde fast i troen? Det er jo din egen erfaring, at du har fået troen som gave. Hvorfor vil du så nu pludselig gøre noget for at holde fast i den? Du ved jo, at du får alt af Gud. Det er erfaringen, som Paulus og Galatermenigheden har. Det andet, Paulus kommer med, det er citater fra Gamle Testamente. Det er sådan et skriftsbevis,
hvor Paulus siger, jamen I kender jo Gamle Testamente. Selv for 2000 år siden, så var det kendt gammelt stof, sådan vidste man det var. Og så tager Paulus fast i Gamle Testamente, i Bibelen, og så går han tilbage til første Mosebog, til jødernes stamfar Abraham, og ser, hvordan det var med ham. Helt tilbage, da det jødiske folk blev grundlagt, deres stamfar, helt tilbage til første del af første Mosebog. Hvordan var det der? Skulle man præstere noget der? Nej. Paulus citerer, Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Hvordan blev Abraham ren og retfærdig og himlen værdig? Overholdt han Moseloven? Det er jo logisk, at det gjorde han ikke. Det kommer Paulus ind på nogle få vers efter vores. Moseloven kom 430 år efter Abraham. Så det var i hvert fald ikke ved lovgerninger, at Abraham blev retfærdig. Adlød Abraham så altid Gud og ofrede Isak på alteret, da Gud sagde det? Nej, Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Abraham troede Gud. Det var grundlaget for Abraham. Og sådan har det været lige siden. Tro Gud, så bliver det regnet dig til retfærdighed. Jeg tror faktisk, at med Abraham her, der er sådan i teksten, der kan man stille lighedstegn mellem det at være velsignet, og det at være retfærdig ved tro. Når Gud lover Abraham, i dig skal alle jordens folk velsignes. Jeg tror faktisk, det betyder, at i dig skal alle jordens folk frelses ved tro. Helt tilbage fra Bibelens start, der vidste Gud godt, at verden havde brug for en frelser. Der ville aldrig kunne komme et menneske, som kunne leve op til loven, og derved blive frelst. Og derfor så frelse ved tro, det var ikke noget nyt, Paulus kom med og prøvede at lære dem. Nej, det var hele den plan, Gud havde lagt fra starten. Guds plan fra begyndelsen var at frelse os ved tro på Jesus. Husk det, Galater menighed, nu hvor I er på vej væk fra det, og på vej hen mod at skulle gøre noget og præstere noget. Husk nu, at Abraham, han troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Det er jeres egen erfaring, at tro er en gave fra Gud. Det er Bibelens ord, helt tilbage fra Abrahams tid, at de frelses ved tro. Og så kommer Paulus her til sidst med hans gennemgang af, hvordan det kan hænge sådan sammen. Forklaringen på, hvorfor vi frelses ved tro. Og der kan det godt blive lidt kringlet. Jeg prøver lige at læse sidste del af vores prædiketekst igen. Fra vers 10 til dem af jer, der sidder med Bibelen. Det er det, Lise læste før, men prøv at høre det igen. For alle de, som har lovgerninger, er under forbandelse. For der står skrevet, forbandet være enhver, som ikke bliver ved alt det, der står i lovbogen, og følger det. Men at ingen bliver retfærdig for Gud ved loven er klart. For den retfærdige skal leve af tro. Det er et citat fra Bibelen igen. Den retfærdige skal leve af tro. Loven siger derimod. Derimod siger loven ikke, at det er tro, men den siger, den der holder budene skal leve ved dem. Kristus har løskøbt os fra lovens forbandelse. Vi selv er blive en forbandelse for vores skyld. Der står jo skrevet, forbandet er enhver, der hænger på et træ. For at velsignelsen til Abraham kunne nå ud til hedningerne i Kristus Jesus, og vi ved troen kunne få ånden, der var lovet os. Der har Paulus ligesom fået styr på sig selv og sine følelser, og det bliver lidt mere i paulinske gennemgangen og lidt mere kringlet. Men det han siger, vers 10, hvis du vil frelses ved dine gerninger, så skal du overholde hele loven. Du skal overholde det mindste bud i loven,
hvis du vil frelses ved dine gerninger. Og så siger han, det er en forbandelse at prøve på det. Forbandelse, det er at være under Guds dom. Hvis du vil prøve at overholde hele loven, så er du under Guds dom. Prøv at frelse sig selv ved gerninger, så står du foran dom, for du kan ikke. Vers 11 og vers 12. Du står over dommen, for intet menneske kan opfylde loven. Men frelses ikke ved lov, men ved tro. Hvis du vil frelses ved loven, så skal du overholde hele loven. Intet menneske kan overholde hele loven. Derfor er den en forbandelse. Men frelses nemlig ikke ved lov, men ved tro. Og så i vers 13. Men Jesus er blevet en forbandelse. Han står under loven og under dommen for at løskøbe dig. For at du ikke selv skal gøre det. Så kan vi kalde det retfærdiggørelse. Vi kan kalde det noget alene. Vi kan kalde det stedfortrædende død. Vi har en masse gode udtryk, og der ligger en masse dybde i dem. Og det er godt og sundt at reflektere over det. Men vi kan også kalde det evangelie. Vi kan også bare kalde det gode nyheder, eller et godt budskab. Jesus har reddet dig. Og så i vers 14 kom konklusionen. Velsignelsen til Abraham, løftet til Abraham, at vi frelses ved tro. Det kommer ved Jesus Kristus ud til hele jorden. Det er fantastisk. Abraham var godt nok jødernes stamfar, men det løfte at kunne blive frelst ved tro alene, det skal nå ud til hele verden. Det skal nå ud til hedningerne i Kristus Jesus. Det skal nå til København NV den her søndag formiddag. Frelse ved tro. Du kan ikke trække noget fra. Du kan ikke lægge noget til. Du kan tro på Jesus og hverken mere eller mindre. Og det er det, der er så befriende. Din frelse er 100% uafhængig af dig. Du kan ikke påvirke den. Det er frihedens grundlag. Friheden, som vi får lov at leve i. Grundlaget for den er, at du ikke kan påvirke noget. Du kan ikke gøre til eller fra. Du kan tage imod Jesus, og han har gjort alting vel. Han kunne sige, det er fuldbragt. Det er fuldbragt. Det sagde han, for at det også skulle gælde for dig. Hvordan vores frihed og vores liv i frihed så ser ud, det skal Daniel komme ind på søndag. Det påvirker vores relationer, vores væremåde, vores handlinger. Men vores frihed, vores frelse, den er upåvirkelig af noget. Den er endegyldigt klaret, da Jesus blev en forbandelse, for at du kan blive frelst ved tro. Det får Lucia lov at bekræfte foran os alle sammen lige om lidt. Hun får lov at bekræfte, at det er det, hun tror på. Det er det, hun bygger sit liv på. Og jeg håber, at i dag er det ikke kun Lucia, der får lov til det, men der må vi alle sammen stoppe op og få lov til at sige, ja, det er det, jeg vil bygge på. Det er det grundlag, der er for min frihed. Jesus alene. Troen på, at han gjorde alting godt. For det er evangeliets kerne. Mennesket bliver retfærdiggjort og saligt. Ikke af sine egne gerninger, men af Kristi fortjeneste tilregnet i tro. Hvad vil det sige? Det vil sige, at vi var blevet så fordærvet, at ikke en eneste kunne frelse sig selv, eller bare hjælpe en lille smule til med frelsen. Derfor gav Gud, som er grænseløst kærlig, sin søn til os som frelser. Han døde en soningsdød for os, og tog derved synden bort, udslettede den, sonede den. Den, som nu bare tror på synden, regnes for retfærdig,
ren og hellig for Gud. Ene og alene for Jesu retfærdigheds skyld. Ingen gode gerninger kan skaffe os retfærdighed for Gud, eller forøge retfærdigheden på nogen som helst måde. Men der er heller ingen synder, hverken gamle eller nye, der formindsker retfærdigheden. De troendes retfærdighed er ikke deres egen frembringelse. Den er helt og holdent en gave. Det er Kristi egen retfærdighed, der tilregnes os. Herre Jesus, tak at du tilregner os din fulde retfærdighed. Tak at vi ikke skal præstere noget, at vi ikke skal gøre noget, men i et og alt må komme til dig, som vi er, og så tager du imod os. Jesus, tak at du fuldbragte det på Golgata, og sagde, det er fuldbragt, for at vi i tro må tage imod det. Jesus, hjælp os til at huske det og leve i det, og bygge vores liv på, at vi er frelst ved tro af din nåde, og at det ikke skyldes os selv, men er en gave fra dig, Jesus. Hjælp os til at huske det, leve i det, og til sidst gå ind i din evighed i den tro. Amen. Tak for det, Michael. Nu skal Lucia konfirmeres.